Hej, velkommen til en lille hands-on med Asus Aspire S5. Der taler om en Ultrabook, 13,3 tommer, får til forskellige konfigurationer rent hardware-mæssigt, så det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Selve kabinettet, det er i sådan en magnesiumlegering. Det gør, den er utrolig stærk, holdbar, og selve materialet virker som om det kan tåle lidt tæsk. Som I kan se, så er maskinen super slank. De kalder den razor thin, og det kan man ellers godt forstå, når man ser dimensionerne. Som I måske lige hurtigt bemærker, så er der ikke et hav af porter og tilslutningsmuligheder på den. Det er der en god forklaring på, og det vil jeg vise jer nu. Powerknappen sidder jo på siden af maskinen. Det opdager man først, når man har let efter noget tid. Hvis jeg trykker på en knap, der sidder igennem heromme, så løfter maskinen sig, og frem kommer portene. Nu kan vi faktisk se, der er ventilationskanal, HDMI, 2 USB 3.0 og en enkelt Thunderbolt. Der er selvfølgelig stik til strømforsyning også. Foran ikke så meget at sige til maskinens layout som sådan. Anden tastaturet er rigtig lækkert, stift, det flexer ikke rigtigt. Samtidig med at maskinen sådan generelt føles, jeg ved ikke hvordan man skal sige det, solid er nok det bedste ord, til trods for at den er super tynd. Den kører med SSD, så den er selvfølgelig også lynhurtigt til at starte op, og generelt så kører det også ganske flydende det hele på computeren til almindelig kontorbrug. Det er jo ikke nogen spilmaskine. Det var det for den her gang. I kan se det endelige review ind på ereviews.dk inden længe.